Jeg har aldrig rigtig forstået laksefiskeri. Jeg har aldrig rigtig forstået, hvordan overledes en enkelt art kan komme til at fylde så meget i en lystfiskers univers, som det er tilfældet med laksen. Jeg har mange venner, som snakker om fiskeri og som fisker alt muligt forskelligt, men hver eneste gang snakken falder på lige præcis laks, så bliver deres blik sådan en lille smule mere febrilsk, og de bliver en lille smule sådan klamme i håndfladen, og man kan fornemme på dem, at det her, det er virkeligheden, det handler om. Det kan godt være, de fisker alt muligt andet. Det kan godt være, de bruger tid på alt muligt andet former for fiskeri. Men det er i virkeligheden kun fordi, de ikke kan fiske laks hele tiden. For den her laks kan virke som en besættelse for nogen. Og jeg kender folk, som ikke fisker andet, som holdt op med meget af deres fiskeri. Simpelthen for at dykke fuldstændig ned i den her ene art og bare fiske laks. Og det har jeg svært ved at forstå. Jeg elsker at fiske alt muligt forskelligt. Jeg elsker at gøre alt muligt forskellige ting. Og jeg har utrolig svært ved at se, hvordan og hvorledes en fisk kan komme til at betyde så meget. Men jeg er også meget spændt. For jeg har godt nok været afsted på nogle ture. Jeg har fisket en 7-8 gange i Norge af en uges varighed. Det har jeg gjort med meget ringe succes. Det lykkedes mig at fange 2 små laks. Og her snakker jeg virkelig små laks. Og det er måske derfor, at jeg ikke har forstået præcis, hvad laksefiskeri er. Og hvorfor laksefiskeri har en så stor betydning for folk. Men jeg er nysgerrig. Jeg er nysgerrig i natur. Og jeg kunne utrolig godt tænke mig at opleve den her laksefeber, opleve det her sus, og opleve de her stemninger og den her intensitet, som helt tydeligt ligger i det her fiskeri. Det er en oplevelse, som jeg har til gode, og det er en oplevelse, som jeg glæder mig utrolig meget til, for jeg har taget en vild beslutning. Jeg har taget en beslutning om at, hvad skal man sige, springe køen over, og så simpelthen tage derhen, hvor laksen bor. Og hvor der, i hvert fald på papiret, burde være en meget god chance for at fange en laks eller to. Jeg har bestemt mig for at tage til Kola. Tag til Kola for at prøve at opleve den her magi. For at se, om den her magiske, det her magiske, mytiske, blanke sølvvæsen, om det virkelig kan, på samme måde som det har grebet mange af mine venner, måske også kan gribe mig. Og så er jeg meget, meget spændt på at finde ud af, om jeg har evnerne og mentaliteten, til rent faktisk at fange de her fisk. For jeg har prøvet, og jeg har prøvet, og jeg har prøvet, og jeg har kastet, og jeg har kastet, og jeg har kastet på smukt vand i Norge, uden at have held. Så nu tager jeg til Kola. Så er jeg Murmansk, og det er sådan lige et view ud over, hvordan og ledes sådan Murmansk ser ud. Det er Rusland, og sådan er det. Og om en time, en lille time bliver vi hentet her på hotellet, og så bliver vi kørt ud til helikopteren, og så flyver vi ind over bjergene, og så skal vi fiske laks. Og det bliver eventyr på en helt, helt anden skala. Det bliver simpelthen så fedt. Det der med for en gang skyld at kunne smide al arbejdsstresset, alle de her forskellige ting, og så bare vide, at nu har jeg 6 døgn, hvor jeg bare kan dykke ned i fiskeri. Jeg skal ikke forholde mig til noget som helst andet, jeg skal ikke forholde mig til nogen som helst andet. Det eneste jeg skal, det er bare fiske optimalt. Jeg skal bare binde en flue på, kaste den ud i strømmen, holde fast og være neddykket, koncentreret og på, hvad det her fiskeri. Dem som siger, at fiskeri er vildt afslappende, de har tydeligvis aldrig gjort det, fordi i hvert fald aldrig gjort det sådan, som jeg gør det. Fordi ja, det er afslappende, det er befriende. Jeg vil sige, det er mere befriende, end det er afslappende. Og det kan sagtens være stressende, men det er fantastisk det der med, og særligt nu her, at have sådan nogle dage i streg, det er så privilegeret, hvor man bare kan koncentrere sig, være på og bare gå all in. Og bare være på og bare fiske. Det bliver så fedt. Jeg er så tændt. Det er fandme. Det er lige så jeg ryster. Så tændt er jeg. Da vi kom frem til elven, der var jeg ligesom jeg plejer at være. Fuld hammer og fuld fart og afsted over stepperne. Og jeg fik jo hurtigt flået mit fiskegrej ud af tasken og snakkede med de andre om det var okay. Jeg gik ned og fiskede home pool og sådan nogle ting. De andre de grinede af mig og sagde, ja Daniel, for de kender mig og de ved hvordan jeg er. Så de synes det var fint nok, at jeg gik ned og fiskede. Så gik jeg ned og fiskede. Og så fiskede jeg. Kom tilbage til aftensmaden, så snakkede vi sammen om, hvordan det var ledet, så det endte med, at Søren og jeg gik langt opstrøm, så de andre fiskede nedstrøms. Så gik vi op og fiskede. Vi vandrede 6 km op over tundraen og ned for at fiske noget af det øverste af vandet. Vi fandt desværre ingen fisk op. Men det lød mig ikke gå på. Jeg fiskede videre. Da vi kom tilbage, så fik vi snakket med de andre. Det viste sig, at de havde alle 3 fået fisk. Daniel havde endda fanget 2. Så nu er det kun mig og Søren, der ikke havde fanget noget. Så fik vi lige sovet et par timer, og så gik vi i gang med at fiske igen.
Det gjorde jeg i hvert fald. Søren så en lille smule længere, tror jeg. Så gik vi i gang med at fiske igen. Og jeg fiskede, og jeg fiskede, og jeg fiskede. Og jeg fiskede hele den næste dag, uden at have den op. Daniel, han kom på 3, og Bo kom på 2, og Christian kom på 3, og Søren fik også fanget et par fisk. Jeg havde stadig ikke fanget nogen fisk. Og du begyndte tvivlen, og nervøsiteten sådan for alvor, og melde sig. Fordi det begyndte at ligne det, som jeg har oplevet i Norge gang på gang på gang. At selvom der er fisk i elven, ja, det har der været et par gange i Norge, så kan jeg simpelthen ikke fange dem. Og jeg blev virkelig nervøs. Så jeg fiskede og fiskede og fiskede. Jeg kastede mere intenst. Jeg var mere opmærksom på, hvordan min kast skulle ligge, og på hvad for en vinkel min flue havde. Og jeg begyndte at skifte fluer hele tiden, og skiftede. Og jeg troede ikke rigtigt på det, jeg lavede samtidig. Og sådan foregik det hele den dag, indtil klokken 2 om natten. Klokken 2 om natten gik jeg tilbage til lejren, de andre var gået i seng, og for længst og sådan nogle ting der. Så gik jeg ind, og så tog jeg mig en øl, og for lige at sætte mig, og lige at falde til ro, inden jeg skulle sove. Og inde i teltet, der sad Sergey, der sad vores guide. Og han kigger på mig, og så spørger han, any luck? Så fortæller jeg ham, at jeg har ikke fanget noget igen. Og så siger han, at det ved han godt, hvorfor jeg. Og det kan han hjælpe mig til, sådan så at jeg får det løst. Det synes jeg lyder temmelig utroligt, men jeg sætter mig ned og får en lytte til. Og så siger han, du er sådan en gut, som fisker utrolig intenst, og som garanteret er helt vildt god til at fiske ører, og som virkelig giver den gas. Men det hjælper ikke noget til laks. Du er sådan lidt ligesom sådan en jagthund, der stiller sig ud på marken, og så peger på jer hønen, så jæren han kan skyde den. Og den slags virker ikke til de her laks. Du er nødt til at slappe af. Du er nødt til at holde op med at være den der jagthund, og så prøve at være en labrador. Du skal være en labrador i dine bevægelser. Du skal være en labrador i din mentalitet, i din måde at gribe tingene an på. Fordi er du det, så føler laksen ikke, at du vil den ondt på samme måde, eller hvad man skal sige. Det var i hvert fald den måde, han forklarede det på. Og så begyndte du at fange. Så drak vi vores øl færdig, og så gik jeg i seng og sov. Næste morgen til morgenmaden, så skulle vi fordele vandet, og så siger Sergey, der var nogen, der havde noget imod, at han fiskede sammen med mig. Og de andre havde jo fanget fisk og var glade og sådan noget, så det var fint nok. Jeg gik afsted med Sergey ned, og så gik vi ned for at fiske et bestemt stykke af elven. Det var noget af det, som lå tæt på huset, så det var sådan set bare den del, vi fiskede, og så gik Søren og Christian, de gik længere ned. Og så gik vi i gang med at fiske. Og ret hurtigt efter vi var gået i gang her, så begyndte Sergey sådan stille og roligt instruere mig. Det første, han sagde, det var, når du inden du går i gang med at fiske sådan en pool her, så skal du lige stå i 30 sekunder, Daniel. Bare lige at slappe af. Bare lige komme i stemning, fornemme vandet, fornemme hvordan og hvorledes du har det. Stille og roligt, slap af, tag det med ro. Og så kan du begynde at kaste. Så det gjorde jeg, så begyndte jeg at kaste. Ret hurtigt fandt jeg ud af, at den måde jeg havde kastet, den vinkel jeg havde haft på min kast, den var forkert, den var alt for spids, og jeg var strippet ind og sådan nogle ting, det sagde han også, jeg ikke skulle. Så fiskede jeg den første del af poolen af uden held, men jeg fik uden at mærke noget, men jeg fik sådan en hvad skal man sige, en bedre fornemmelse for fiskeriet. Så siger Sergey, kom Daniel, vi skal lige ned, så skal vi op på den her sten, og så skal vi kigge ud over her. Du kunne lige stikke hovedet op over, så kigge ud. Så gjorde vi det. Og ganske rigtigt, derovre på den anden side, en sten, der var sådan lidt i skygge af noget bjerg og noget, der kunne man med sine polbriller se, der stod to fine laks. Så jamen, de ser godt nok en smule mørke ud, dem der. Selvom det blanke fisk, vi fiskede på, så troede han, det var fisk, der havde stået der lidt længere tid. Så dem regnede han ikke med at kunne fange. Men han sagde, at jeg skulle da gå over og kaste alligevel, for nu stod der jo to. Men lige inden vi så trækker os tilbage, for jeg skal gå og kaste, så kommer der ned fra bunden af poolen, vandrende op gennem, sådan en helt blank fisk på plus 80. Den er sådan helt grøn over ryggen, den er helt anderledes at se på, end de to andre fisk, der står i poolen i forvejen. Sådan helt anderledes at se på. Den stiller sig en lille smule bag de andre, så siger Sergey til mig, den der fisk, den er helt frisk, den står det helt rigtige sted. Hvis du kaster fluen rigtigt, så fanger du. Jeg trak en lille smule på smilebåndet og tænkte, når jeg var pokker, nu har jeg jo kastet ret mange gange til ret mange fisk, uden nogensinde, at det her det skulle virke. Så hvorfor skulle det virke nu? Så sagde han, du går ud på den sten der, så stiller du dig der. Så trækker du lige vejret, kigger på dine hænder, lige slapper lidt af, lige af en labrador i 30 sekunder, og så begynder du at kaste. Fluen skal lande 10 cm til venstre for den sten, for så bliver den ført rigtigt forbi den laks der. Okay, stiller mig op på stenen. Kigger på mine hænder, slapper af, prøver på at være en labrador, det er svært for mig at være en labrador, men jeg prøver meget. Trækker lige i hjulet, sender fluen afsted. Fluen lander der, hvor Sergey siger. Ja, Sergey siger,
nice cast, nice cast. Og så kommer det der sug. Det der sug, jeg har ventet på. Og det hele gik sådan op i en højere enhed. Det der dybe, dybe sug i stangen. Og jeg er sådan helt fundret. Jeg er sådan, jeg kan slet ikke sådan snakke eller noget. Og så vælter der sådan en blank 6-7 kilos fisk rundt. Fri af vandet 2 gange. Og det er en intens fight. Jeg stod på en sten ude i elven, og Sergey han hjælper mig frem og tilbage. Og efter en små 10 minutters tid eller sådan noget, så er den ved at være klar. Og jeg får bakket den godt op i stenen. Sergey går hen for at tage den. Og i det han lægger hånden på fisken, ryger krogen ud, og fisken slår et slag med halen op væk. Så man må 3 meter ud i elven, stiller sig ned på 2 meters vand, og så står den der. Og så står mig og Sergey så og kigger. Jeg tabte den, men jeg har haft en laks til at tage min flue, og det var unikt. Vi går videre. Vi går ned til den næste pool, og der siger Sergey, at der lige er et par sten. Den sten og den sten skal jeg fiske. Samtidig fortæller han mig også, at det er vigtigt, at jeg lige tager 2 korte kast, inden jeg lægger nogle lange kast over til de sten der. Så jeg tager 1 kort kast, og så tager jeg 1 kort kast mere. Bang, så kroger jeg en grilse. Præcis som han sagde, lige der hvor han sagde. Den fejder helt ind, og lige da han skal til at tage den op, så falder den af. Jeg har ikke andet end grin til os for det, for nu har jeg kroget 2 laks. Det er lige så mange laks, som jeg har kroget i alt i hele mit liv i Norge. Så jeg er glad. Fisker ned gennem poolen, og så kommer jeg til et bestemt sted, hvor Sergey siger. Lige præcis den sten derovre. Det er det hotteste sted i hele den pool her. Fluen skal lande lige 10 cm bag den, og så skal du lige mænde den en lille smule ned. Du skal stå på lige præcis den sten her, for så får du lige den rigtige vinkel. Jeg gør, som han siger. Min flue lander perfekt. Igen siger han, very nice cast. Og så mærker jeg igen det der dybe, dybe sug af en stor fisk. Og en 5-6 kilos fisk vælter fri rundt af vandet dernede. Jeg råber og skriger, og det bliver en lang fight, og der er mega gang i den og sådan nogle ting. Og lige det, Sergey skal til at tage den op, så vi kan få et billede af den, så falder den af og slår sig mellem stenene ud igen. Og Sergey, han banner og svogler. Men jeg er egentlig ret sådan fattet omkring det her, fordi nu har jeg fundet ud af, at jeg rent faktisk, hvis jeg er en labrador, kan få fiskene til at tage. Vi går så længere ned og kommer til en lille bitte pool, som Sergey siger, at det er et rigtig fedt sted, hvor der typisk vil stå en fisk, fordi der er en kilometer med hvidt vand op til, så det er lige sådan et sted, de holder kort pause, derfor en god plads til at tage på. Han peger 2 steder, jeg skal kaste. Jeg tager 2 kast, kroger en 3,5 kilos blankfisk, får den ind. Jeg fik en. Så var der en. Endelig langt om længe. En super, super flot fisk. Og nu er jeg laksefisker. Jeg fanger den, og jeg ryster i glæde. Jeg skriger til himlen. Og fægter med armene, og er fuldstændig lykkelig over den her fisk. Og Sergey siger så til mig, at han tror, han er endnu mere glad for fisken, end jeg er. Fordi han var ved at være noget desperat for, om jeg overhovedet nogensinde skulle fange den her laks. Vi får taget nogle billeder, og det hele er godt og sådan noget der. Så siger Sergey, der er nok en mere. Så går jeg ud, tager 2 kast mere, og så fanger jeg en til. En lille smule mindre, 3 kilos blankfisk. Der er så blank, at havlusene på den har de her hvide haler stadig. Nu har jeg fanget 2 laks. Det er lige så mange laks, som jeg har fanget hele resten af mit liv til sammen. Så siger Sergey til mig, det er vist nok. Jeg tror, du har forstået det, Daniel. Nu går jeg lige op og snakker om de andre. På vej tilbage til teltet, fanger jeg 2 mere. 7 kontakter på den første dag, efter jeg er blevet en labrador. Så jeg er en labrador. Og jeg lærte virkelig, virkelig noget, som ændrede mit mindset på en helt, helt sådan fundamental måde den nat, at Sergey over den øl. Og over det her med, at jeg skulle være en labrador. For ikke nok med, at jeg skulle være en labrador. Jeg skulle også lytte, og rent faktisk lytte til, hvad folk, som ved bedre end mig, siger. Og det er noget, som jeg tit har svært ved. Jeg er tit svært ved for alvor. Hvad skal man sige, og lytte rigtig grundigt efter, og høre præcis, hvad det er, folk fortæller mig tit. Fordi meget ofte, så tænker jeg, jeg ved nok bedst selv alligevel. Men det gør man ikke altid. Det gør jeg i hvert fald ikke altid. Og det blev for alvor sat på plads for mig, den her nat og den her dag, af Sergey i Rusland. Og min kone siger til mig, efter jeg er kommet hjem, det er en anden Daniel, som er kommet hjem, som tog afsted. Og det er fanden galt med vildt. Så blev jeg laksefisker. Og måske et forandret menneske.